Hej, jeg vil godt fortælle noget om eksponentielle funktioner. Den første opgave hedder, hvad er den eksponentielle funktion, og hvilken betydning har a, b og r? Det er sådan, at forskriften for den eksponentielle funktion, den hedder fx lig med b gange a opløftet i x. Og den eksponentielle funktion har ret meget til fælles med kapitalfremskrivning faktisk, hvilket er den formel, som jeg har skrevet lige under forskriften for den eksponentielle funktion. Kn, som er ligesom hele beløbet efter diverse terminer og sådan noget, at dette kan sammenlignes med f af x, det er det base der. Og ko, som er det, som er ligesom startbeløbet, det kan sammenlignes med b. Det er jo sådan en skæring på y-aksen, kan man sige. Det er her, vi krydser y-aksen. Og 1 plus r, det er meget det samme som a-værdien. Det er fremskrivningsfaktoren, det kan også kaldes for hældningskoefficienten. Det er jo hvordan grafen den vil forme sig. Det afgør, om den er aftagende eller den vil være voksende. Og til sidst, i ende, det er det samme som de x der, og det giver lidt sig selv. Det er det, man skal gange med. Det er tidsperioden ligesom. A og R har en ret vigtig betydning, kan man sige. For hvis det er dem, der afgør om grafen, som jeg sagde før, er voksende eller aftagende. Hvis A er større end 1, og R er større end 0, så vil grafen være voksende. Men hvis A i stedet for er mindre end 1 og større end 0, altså mellem 0 og 1, så vil grafen være aftagende. Så det er ret væsentligt på A der. Opgave 2 hedder, hvordan bestemmes A og B ud fra 2 punkter? Og det skal jeg så gemme på et bevis og et, som jeg selv har lavet. Det er sådan, at man kan via 2 koordinater, der kan man bestemme selve forskriften for funktionen. De her punkter kaldes for x1, y1, x2 og y2, og de sættes ind i den her formel for at beregne A, når man siger x2 minus x1. Det er også så kvadratrod, eller bare rod til y2 over y1. Og så vil du også have A. Og for derfor at beregne B, så skal du altså først have A. Så man skal bruge A til at regne B. Og her siger man y1 over A, og det vil vi have beregnet opløftet i x1. Det er sådan, at der er 2 formler til at regne B, og det er en god idé at regne dem begge ud, for at være helt sikker på, at du har fået det rigtige resultat. Så jeg vil også gerne gennemgå et bevis, for at det er rigtigt, det jeg lige har sættet bag. Det vil jeg gøre ved at opstille 2 ligninger først, så vi kan sætte dem over for hinanden. Og de her ligninger, dem får jeg fra forskriften til den selve eksponentielle funktion, og fra de formler, jeg lige har gennemgået. De sættes over for hinanden her, som der står, at y2 og y1, det vil altså være det samme som b gange a i opløftet x2 over b gange a opløftet x1. Og er der noget, der kan reduceres her? Ja, det er der. B kan bare fjernes lige med sammen. De går ud med hinanden. Så altså kommer der bare til at stå y2 over y1 i opløftet x2 over b i x1. Og her kan vi så bruge potensregneregel nummer 2. Så kan man nemlig omskrive A, det der står til højre for ligningstegnet her. Så der kommer til at stå A opløftet x2 minus x1. Og så kan vi så bare lige vende formlen rundt, og så får vi altså det, som er måden, du beregner A på. Altså, beviset er korrekt, og formlen kan bruges. Beviset for B er en helt del enklere. Så der skal man bare isolere B, og det gør vi sådan set bare. Vi bruger de samme ligninger som til at beregne A, og vi dividerer bare med A opløftet x1 på begge sider, og så kommer B til at stå alene. Så altså begge beviser passer og kan bruges. Så har jeg lavet mit eget eksempel her. Der har jeg fundet på 2 punkter, der har 2,6 og 3,12. Og dem sætter jeg så ind i formlen for at beregne A og B. Og så kan I se, at det kommer A til at blive 2. Og B har jeg regnet ud 2 gange, for at være helt sikker på, at det er det rigtige resultat. Og det bliver
4,5. Så forskriften på grafen kommer altid til at hedde 4,5 gange 2 og plus i x. Yes. Jeg kan sådan set også lige plotte den ind i en graf, så man lige kan se, hvordan den kommer til at se ud. Skriv plot, så 4,5 gange 2 og plus i x. Så kan man altså sådan have altså en eksponentiel funktion. Så skal jeg forklare begrebet fordoblingstid og gennemgå et eksempel, som jeg selv har lavet. Ja. Det er jo sådan, at alle eksponentielle funktioner den skal selvfølgelig være voksne, altså a skal være større end 1. Den vil blive fordoblet efter et bestemt antal tid. Og den her tid, den bliver kaldet for T2, altså fordoblingskonstanten. Og formlen for det er T2 eller med log 2 over log a. Og jeg har lavet en voksen funktion her, som jeg har sat ind. Og så har jeg ligesom prøvet at vise her, hvad det er, der sker. Jeg vælger to punkter her på grafen. Og afstanden mellem de to, den kaldes for T2. Så altså punktet her kommer til at have x plus T2. Og så vil det sige, at b-værdien heroppe, den vil komme til at enten 2 gange f af x, eller bare f af x plus T2. Det er lidt op til en selv, hvad man vil vælge at kalde den der. Så det er egentlig rimelig simpelt, at når den vokser med T2, jamen så kommer selv funktionen til at også vokse med T2. Og til sidst vil jeg gerne lige forklare, hvad eksponentiel vækst er. Det er jo egentlig bare, hvordan den eksponentielle funktion den vokser. Det er sådan, at x er den uafhængige variabel, den kan vi sådan set gøre med, hvad vi har lyst til at ændre på. Hvor y er på den måde er afhængig af x, det er altså en uafhængig variabel, og vil følge x på en anden måde. Den er nødt til at, den hører med i en beregning, og vil ændre sig efter, hvad x gør. Så igen her har jeg fundet 2 punkter på grafen. Jeg vil se, at de har rykket sig lidt i forhold til, hvad de skulle. Og afstanden mellem de hedder h, og så kommer til x plus h. Og det kan I se nu i de her ligninger her, at f af x plus h, det er jo egentlig det samme som så at sige b gange a og plus x plus h. Det er det formlen hedder. Og den kan selvfølgelig omskrives, hvis det er for eksempel regel nummer 1, til b gange ax gange a og plus det i h'en. Så det kan bare til at være det samme. Og det er sådan, det er